som nem her. I dag skal vi lave en ny video, hvor jeg har den her krokodille, og så skal vi putte noget hvid spray på, hvis det går ondt, og man får chok, så får de det der hvide på. Så vi går i gang. Ja, okay, så reglerne er, det er, at den person, som trykker på den knap, når den går ned, får flødeskum i ansigtet. Ja. Og det er så bedst ud af tre. Ud af tre. Nu går vi i gang. Jeg starter. Det er din tur. Du har ikke trykket. Jeg er bange. Tryk på den der. Der skal ikke noget. Nej. Jo. Smør dig nu, fisk. Der består af lidt sportsbrus. Bare lidt af det. Og så noget mælk. Skål i skuderbræn. Du tager bare et tår, uden at spytte ud. Uden at spytte ud. Jeg mener. Hvad? Thank you.